Dagen i dag har været den hårdeste i det her forløb. Faktisk sådan i forhold til sukkertrang. Lyst til noget andet. Jeg tror, det hænger lidt sammen med, at jeg er i tvivl om at jeg kan slå de her mænd. Så jeg kommer til at blive lidt modløs, og det er sådan meget normalt for mig. Og så tænker jeg på et eller andet. Det kan gerne være at spise eller noget. Så det der træning og det der suppe og sådan noget, jeg skulle have til aften, har bare hængt mod halsen i eftermiddag. Men jeg har holdt skruen i vandet, og jeg har trænet. Og en god træning. Og nu er jeg bare totalt, altså nu har jeg det bare pissegodt. Det er meget rart at mærke, og jeg vidste egentlig godt, at det handlede om, at jeg skulle afsted. Og jeg bare sådan lige skulle over det der. Og det løs. Det er fedt. Jeg vandt over sukkertrang og sovelyst. Så det er jo en sejr bare i sig selv. Ja. Så nu vil jeg skynde mig at finde min seng, og jeg er træt. Hej hej.